Når man er på tur eller på lejr, så er det jo vigtigt, at man også får sig noget at spise. Og det er der forskellige måder at indtage maden på. Men jeg har lige legnet lidt op her. Der er først genbrugs, eller hvad er der lige i skabet, sættet almindelig bestik, en kop og en plastikkop og sådan lidt. Så er der den klassiske spartakasse, hvor der er bestik nede i og en kopfolde. Så er der lidt mere luksusudgaven her. En dyb tallerken og en halvflade tallerken. Ske og gaffel, og du kan endda lukke den, hvis der er madrester til over. Husk at sætte dem koldt til næste dag. Og så er der tursættet med de forskellige to mugs i forskellige størrelser. Plastik skeer, der ikke vejer så meget, og ens egen kniv. Så er man godt garderet til at spise på tur. Og som sagt, i flere forskellige udgaver, forskellige prislejer. Så det er bare samle sammen. Når man skal på lejr, så skal man have noget mad. Og for at gøre det nemt, så kan man bestille en patruljekasse hos Spartasports lager. I patruljekassen er der forskellige ting, som der gør, at man kan holde et udekøkken kørende. Der er to økser, to save, så der kan ordnes brænde til et bål. Derudover er der gryder i tre forskellige størrelser. De er pakket ned oven i hinanden, så de ikke fylder så meget. Der er en støbejernspande, så der kan blive stegt ting og sager. Der er to skærebrædder, så der kan blive snittet grøntsager. Der er urtekniv, der er skraldekniv, der er piskeris, der er paletkniv og en stor grydeske. Så er der en opvaskebørste samt opvaskebalje og sulfo, så der kan blive vasket op og gjort rent til sidst. Der er en 5 liters vanddunk. Der er en skål til de snittede grøntsager. Der er en foldespade, så man kan grave fedtfælder, så man kan komme af med det overskydende vand eller grøntsagsresterne, så de kan blive komposteret. Så der er de ting, der skal til, for at man kan holde et udekøkken i gang. Nemt og bekvemt. Velbekomme. De bedste resultater, når man laver mad på bål, det er, hvis man kan styre temperaturen. Og det er jo en lille smule svært at styre det på et bål. Så hvad kan man så gøre i stedet for? Man kan bruge en træfod, hvor man ligesom kan hæve og sænke gryden eller potten, eller hvad det nu er, man har, der skal blive varm. Man kan også flytte træfoden ud, så den sænker sig. Derudover så kan man, hvis ikke man har en grillrest, som der er på den her bålplads, selv have en med. En sammenklappelig en, som man kan stille ind over bålet. Og den kan jo klodses op med sten, så man får den højde, som der er nødvendig for temperaturen. Og der kan sagtens stå to gryder på denne her. Derudover kan man bruge en Dutch oven, som er en støbejernsgryde. Den er tung, men det betyder også, at når den kommer ind til varmen, så holder den på varmen længe. Og man kan tænde op ovenpå og nedenunder, så man får en rigtig god rumtemperatur inde i kammeret. Og derfor så er den også blevet ret populær til at bage i. Og ellers så kan den jo bruges som en almindelig gryde. Og man kan bruge låget som en stegepande. Sidst men ikke mindst, så er der bålkomfur, hvor man har en stor gryde her, man sætter ned oven i komfuret, for ligesom at slutte lidt tæt, så man laver et brandkammer, ligesom på en brandovn. Der er skorsten her, så man fyrer op herinde i. Og den er lidt mere brændebesparende end et bål, og det er lidt nemmere at styre temperaturen. Og så har man ikke bålrøgen, som man har ved bålet. Men det er smag og behag, hvordan man synes, det er at lave mad. Men det kommer også an på, hvad for en ret man skal lave. Så flere forskellige muligheder til mad på bål. Som alternativ til bål, når man er på lejr eller på tur, så kan man bruge tangjern. Og tangjern kan fyres op på forskellige måder. Man kan bruge sprit, som det er lavet til, sådan helt klassisk. Og man hælder kun spritten på, når den her den ikke har været tændt, fordi hvis den er varm, så er sprit meget brandfarlig. Og det findes der nogle andre anordninger til. Derudover så kan man fyre med gas. Man stikker den ned igennem tangjern og påfører den her, og så drejer man og sætter en tændstik til.
Og man kan justere for, hvor meget gas der skal komme ud, alt efter hvor varmt man vil have den. Og så er det jo bare at sætte vandet over og koge, eller gryderne, eller en stegepande, som man så har til at stå heroppe. Hvis nu det er pivkoldt, så er gas og sprit ikke så godt, så må man bruge multifuel i stedet for, og der skal man have en bestemt speciel brænder. Jeg håber, at den her film har været med til at give dig mod på og inspiration til at tage børn med ud i naturen.